bare vent hver gang du skal køre hen over en bakke, ikke også? Så bare vent på os der. Hvis du kommer foran. Så må du godt bare køre. Bare du forsigtig. Ja, det gik jo fint. Ja, det må du godt. Jo, skal jeg tage fat i dig? Pas nu på, ikke også? Pas nu på. Stærkt, så meget. Ej, var det godt, men du kan bare svinge det nu. Så står vi på toppen i Flakau Winkel, Elliot's første tur helt op fra toppen, ned mod Bamseruten. Ja. Stærkt. Skal vi køre op til det der hus? Hold da op, der røg du der lige ned. Slog du dig ikke? Det var godt.
bremset. Godt bremset. Det er svært på det is der. Det er tosset, hva'? Det var de også ude på opvist, altså. Ja. Godt. Det kan man vist kalde off-pist. Hvad? Det kan man vist kalde off-pist. Ej, nu kører Elliot også off-pist. Halløj. Jeg vidste ikke, du kunne køre off-pist. Og brems. Brems, det er flot. Godt red. Det er så farligt ud. Sejt! Ja, du kører off-pist! Tjum! Det er noget stiles. Ja. Woo! Du er tilgivet. Jeg kan ikke engang komme op med det.